En weekend, jeg havde set utrolig meget frem til, fordi det var ultimativ touch i rewards. Troede jeg i hvert fald, ultimativ touch er ude, men man er ikke rigtig garanteret med rewards. Men det er stadigvæk rewards video. Velkommen til. Det blev til rang 3, 16-4 klodset. Vi gik 3-2 i vores challenge med de små spillere, hvor en af dem, altså blandt andet var en senior og så alle de der andre. Bum, så der. Så gik vi 3-2, og så formåede vi faktisk at gå 16-4 i alt, som giver os. Se, det der, det er tørt. Hvis ikke ved, hvad EFIGS betyder, så betyder det top 5 liga. Frankrig, Spanien, England, Italien og Tyskland. Og der er ultimative touch ude, men dem er du ikke sikret. Du har bare sikret 91 plus i de to player picks. Så er det de packs, de coins, vi tager. I kender selvfølgelig de forskellige team of the seasons. I kender nok også dem, der er 91 plus. Så vi behøver ikke kigge på det, okay? Men nu er det tid. To stykker player picks. QIA lige forkæler os. Mbaps. Et eller andet. Neymar. Jeg ved, hvad er Vinicius? De er helt dyre drenge. Det vi søger jo. Jeg vil sige, jeg har cirka ingen forventninger. Jeg ser rigtig mange blive skammet i de her player picks. Altså bare sådan, hvorfor kunne der ikke være ultimative touch i dem her i stedet for 91 plus? Okay, lad os få åbnet den første. Og så kan I se, havde det skade, der giver os ultimative touch? Okay, det giver os muligvis Militao. Men ellers er de dårlige. Okay, vi får faktisk Militao. Han er faktisk god. Okay, stabil. Så har han på begge account. Fancy. Jeg har god centerbacks i forvejen. Han er bedre, end hvad jeg har. Så Edermanden, det er sådan lige en halv mil spiller. Så det er reverse psychology og sådan noget. Med lige at sige, jeg får ikke ultimative touch. Og så får man ikke ultimative touch, men så får stadig en god ind. Så Militao, coolie link, perfect link til Vinicius. Så har ikke dårlig. Okay, det var gode player picks. Det første tre er dårligt. Jeg ved ikke, hvad han går på efterhånden. Men lille Vilfred her, han er faktisk fra Community Touch. Og han spiller så i Premier League, så han ryger åbenbart stadig derind under. Det giver faktisk mening, for jeg så nogen få Carrasco. Okay, knap Bri vender tilbage, når der er så mange muligheder. Men det er også bare vildt, at vi får 4x92 i rating. Nu er den ene tilfældigvis god, Wilfred Zaha. Så der kan jeg ikke bruge mig. Okay, det gik bedre forventet. Jeg havde selvfølgelig håbet på de helt store drenge. Men ud fra hvad jeg har set andre få, så tror jeg ikke, jeg kan tælle mig at være utilfreds. Det er to potentielle starter, hvilket er sjældent, når man kigger på mit hold. Har jeg nogle røde spillere i startopstillingen? Måske højreback? Jeg har Guendouzi, som ikke er god. Han er der for kemi. Så har han Dika. Han er faktisk decent. Men der kunne jeg også bruge Militao. Ellers Frimpong, Shota. Det var på tide. Det var fortjent, synes jeg også. Det synes jeg. Om jeg kan presse Militao ind her, det bliver nok svært. Så kan det være, nej. Jo, hvis jeg får noget vildt, så køber jeg da bare Vinicius. Så kan jeg linke dem til hinanden på en eller anden mærkelig måde. Men ja, det her, det er drengene. Det er holdet. Vi spillede 5 kamp med et lille hold, hvor Insigne var på. Han vibede. Han chillede. 3-2. Ikke så godt. Men så købte vi det her hold bagefter med Berardi, som egentlig ikke er specielt god. Altså, han lever ikke op til statsene, men han er faktisk fin nok. Tonali er en maskine. Kan klart anbefale ham. Guendouzi. Nej, kan man få fat i Tchouameni? Kunne jeg ikke få ham i stedet for? Ham havde jeg gerne kørt. Og så selvfølgelig stjernen. Prime Icon Moment Puskas. Som jeg sparede op til i et halvt år. Og jeg fortrød det ikke. Det bedste skud, jeg har prøvet i år. Faktisk, han sparker faktisk bedre end Ronaldo. Så langt vil jeg sige. Dribling. Sindssyg. Ikke verdens hurtigste, men han er god at kæmpe fælles. Så 15 kampe med ham. Hvis jeg allerede skal sælge ham og tabe på 100.000, så vil det næsten gå ondt. Men ja, det her overall sindssygt fedt hold. Altså, at jeg formåede at gå 3-2 og vente den til 16-4, siger noget om holdet. For det var ikke engang, fordi jeg selv spillede vildt godt. Så drengene kunne noget, og Insigne, WNSBC, spørgsmålstegn, svar ja, udopstegn. Så godt hold, forhåbentlig også allerede gode player picks, men endnu bedre packs, der kommer nu, tror jeg. Nå, ja, som I kan se, vi har 8 packs liggende. Nogen er bestemt bedre end andre. Vi har en. Jeg ved ikke, hvor de her to de kommer fra. Så har vi en icon. Hvorfor ligger den her nu og ikke til sidst? Det er jo totalt spoil. Okay, den står sikkert til den. Men vi har en icon, og så har vi en top 5 liga touchpakke med 91 plus. Fordi vi fik 16 wins, så undgår vi. Altså, så vi sikrede kun for top 5 liga, 3 spillere. Hvor det så ellers skulle have været fra MLS eller sådan noget. Så har vi en Conmebol. Så det er den der Libertadores touch. Var der en Alvarez, jeg sindssygt godt kunne tænke mig. Og så er der lidt 50 og 125 til at lukke af. Eller ikke lukke af på, men det ligger ned igen. Ja, vi fjerner lige de her to til at starte med. De kan ikke være content. Der kan man bare se. Okay, jeg ved stadig. Hvis I ikke har set det, by the way, det er sådan en ny ting, EA har tilføjet. At nu kan man købe untradable packs i store. Så du kan for eksempel købe en 125 pakke, som koster 2.500 points. Den kan du købe for 1.800 points. Eller 90.000 coins. Hvor den så ikke kan sælges.
Men her der får du så også din, du sikrede 84 plus, det er du så ikke her i. Jeg synes stadig, det virker halv spicy, når det ikke kan sælges at sætte det op, eller ned er det så, men kun til 90.000. Jeg synes, den skal være billigere. Samme med, du giver 35.000 for en 50-sko pakke, hvor den ikke kan sælges, eller 700 points i stedet for 1000 points. Virker stadig lidt nær i det, ja, men det er en god måde for coins på. Så, hvis det virker, så fair play. Nå, de der trash packs, de er fjernet. Nu har vi nogle 50k, og så har vi en 125k pakke, som har været lort. Okay, det har den også. De sidste par uger. Og hvis jeg går herfra uden board en gang til, ikke også, så smider jeg den her controller ind i skærmen. I'm gonna break my monitor, siger det bare. 150k, please. Please, yay. Ah, de er nær. Det vil jeg sige, de er nær. Jeg ved, om din er blevet dårligere. Jeg synes bare, pack-weighten, den... De er gode. Nej. Jeg synes, pack-weighten altid stiger. Sådan procent og sådan noget. Men når man så åbner pakken, så bliver jeg godt nok skuffet. En 50k pak. Kun 3,2%. Og 3,3 den her. Oh, wow. Virkelig cool. Sådan. What? Okay, jeg troede, det var højere. Jamen, så gør vi klar. Så gør vi klar til ultimative pakken. Skal skuffe os og grine os endnu en gang. Hvem bliver det? Lad Ramos. Okay, der er det bedste walkout. Og fede støvler. Spiller han overhovedet nogensinde en kamp for PSG? Det er så bare en mand, jeg føler bare, han forsvandt. 3 boards, 4 boards blev det til. En af dem var Ramos. Hvis I lægger coinsene sammen for den her pakke, det er ikke 125. Altså, det er det ikke. Men der er en walkout, så det er vel bedre end det. Nå, hvad har vi så tilbage? Så har vi... Åh, ja, vi har vores garanteret. Okay, vi kan lige så godt få den her åbnet. Jeg kender Alvarez, og resten kan du vel ikke bruge. De gad ikke engang give os en animation. Prøv lige at skamme mig. Jeg tænker ikke, det var det værd. Sergio Roche. Målmand, det var ikke helt Julian Alvarez til 1,3 millioner coins. Lad os bare sige det sådan. Nå. Så gemmer vi ham i klubben, og så tager vi den her pakke. Som jeg i hvert fald, jeg ser ikke lige så meget frem til den, som jeg ser frem til den her. For jeg ser sindssygt meget frem til den her. Fordi jeg har virkelig været heldig på Dinho det sidste stykke tid. Og sådan, kunne man ikke lige rykke det held hen på main accounten. Det finder vi ud af. Også hvor jeg har muligvis gemt den her i sådan 2 uger. Ved ikke, om jeg har lagt mærke til. Så vi starter med 3 touchspillere. 91 plus. Giv mig. Hvis jeg kan tjene minimum 100k på den her pakke, så er det over forventning. Jeg forventer ingenting overhovedet. Havde det ultimative touch, flere mil. Men nej, nu forventer jeg faktisk ikke noget. Men lad os se, om I lige kunne forkæle os dem babs eller et eller andet. Hvad bliver det? Skal vi se? England. Højre bak. Ja, well, jeg sagde det. Jeg vidste godt, at jeg ikke fik noget. Trent og Gnabry og Schlotterbeck. Ja tak. Hiver vi rent faktisk 100k hjem på den her pakke? Hvad han? 40k. Trent. 45k, 90k, Gnabry, er vi 150 eller sådan noget. Så ja, det bliver ikke meget dårligere, lad os bare sige det sådan. Men sådan er det, EA, de viber, de gider ikke give os ultimative touch. Så det er bare den belønning, du får. Jeg forstår ikke, at vi ikke måtte spille fuldt. Havde det været så slemt at spille fuldt med 2 touch rewards? Det var simpelthen det her, jeg fik 16 wins for. Jeg har svedt for 16 wins. Playerpicks var god, misforstå mig ikke, playerpicks var god. Men come on, det er det. Så unødvendigt. Vi er ikke overrasket. Så det er vi ikke. Ja, vi fik Trent. Han er for ultimative touch. Så jeg fik vel kinder min vilje, I guess. Så spørgsmålet jo. Hvordan den er, den skal åbnes? hvad siger tiden, dommer? Er vi over 8? Ja, jeg tror, vi presser citronen. Jeg tror faktisk, vi er ikke langt fra. Måske er vi endda over. Men roulette? Nej, det gider jeg ikke. Jeg tænker, vi gør et eller andet. Jeg ved ikke hvad. Altså, jeg har jo sagt, jeg er personligt stor fan af det her billede. Jeg synes, det her billede, det kan noget. Det synes jeg. Men folk tror, det her billede, det er photoshoppet. Så derfor, så går vi ikke med det. Okay, jeg har et. Kravset er ikke på, så det må I græde over. Men det er jo Pindy, og... Okay, der er zoomet ind. Hold da op, der er zoomet ind. Det er jo Pindy, der lige peger hen på min icon. Jeg ved faktisk ikke, om det her billede går an for mig. Jeg kan ikke se mig. Hvad er det, Matt laver? Og det ved du, det er fint. Vi går med det. Så det bliver det her billede, hvor Pindy forhåbentlig så lige peger ind på en pusgas eller et eller andet. Det er... Ja, det er det, vi håber på. Icon pakken er... Officielt åbnet, let's go, hype og sådan noget. Der er stats på skærmen, kom nu. Det er tid, jeg har glædet mig. Det er ikke målmand, vel? Okay, det er ikke målmand. Lugen start. Godt nok dårlige fysiske stats. Jeg må indrømme, jeg har ikke den store anelse, hvem det kan være. Men vi starter på 82 i fysik. Og så må der godt stå lav i defending. Burde jeg have researchet inden? Nej, det gør det her mere. Kom så, lav i defending. Ikke sådan noget 50 plus. Nå, jo. Jeg kan ikke hit. Hvem kan... Alle angriber kan det, og så er det en kant jo. Garincha. Måtte godt være Garincha. Jeg tager en 95 Garincha. Den... Er det aflevering eller dribling, der kommer nu? Det kan jeg faktisk ikke huske. Det er noget, der slutter på E. Åh, det er god. Ah, jo, ved du hvad?
Det er drib. Oh, 98 dribling. Det er Garnaccia så. Fordi jeg godt, at jeg bare udelukker alle andre. Den dribling er godt nok god. Altså, vi har en god dribler. Det er jo fedt. Men jeg er ikke noget, altså. Det skal være en kant. En kant, der er god til dribler, der tænker jeg instant Garnaccia. Nu forsvandt Opinji skærm. Vi siger pænt farvel til Opinji. Jeg håber, du sidder og peger på... Ja, peger på Garnaccia. Kom nu, det kunne faktisk være banger. Please. Hvad siger vi så til aflevering 2? Ja, det. Det skal være... Er det ikke Garnaccia her? For den angriber vil have mindre i aflevering. Åh, han er god til at skyde også. Jeg ved så faktisk ikke, hvor meget Garnaccia har i skud, men 95 i afslutning. Hvis pacen den er lav nu. Vi har været her før, og så ender det med at være Rivaldo. Eller sådan, eller en eller anden bums, der ikke kan løbe. Vi skal have... Jeg vil sige 93 plus. Så hvad siger vi? Vi siger... det får vi. Vi får 94. Okay, vi har et bangerkort. Vi har Garnaccia. Det synes jeg har sagt Garnaccia siden starten. Det kan ikke være andre end Garnaccia. Jo, det kan det jo godt, for jeg synes, måske har han ikke så meget finishing. Men jeg står bare ved. Jeg mener, han er 94 i pace. Jeg mener, han er 98 dribling. Jeg kan ikke huske ud af afleveringer. Han kan ikke hætte til en bold. Fysisk. Jeg vil så sige, jeg tror faktisk, han vil være lavere fysisk. Men skal vi lige tjekke en lille icon-profil? Okay, han er brasilianer. Getafe, Barcelona, Milan. Ej, det er ikke Rivaldo. Rivaldo har ikke så... Men står der egentlig nogen steder med navnet? Hvad er det, Ronaldinho? Oh my god! Oh my god! Oh my god, det er løgn. Der er no way, jeg har pakket Ronaldinho back to back til mig selv. Nej. Hvorfor glemte jeg, han var en ting? Jeg tror bare, det er fordi, jeg ikke havde de der top tier op i hovedet. Ja, det er bedre end Garnaccia i hvert fald. Også bare fordi ved klubberne, så er jeg også bare sådan... Altså... Jeg ved jo godt, at han spiller i de der klubber. Men jeg er også bare sådan... What? Det burde ikke kunne være Garnaccia. Der er simpelthen no way, jeg har fået Ronaldinho en gang til. Igen? Altså hvad? Det er for sygt. Det er simpelthen... Det er for voldsomt, mand. Ej, det kan... Oh my god. Jeg beklager Dinho-musen. At jeg overhovedet kunne glemme... At du var en ting. Jeg kan godt mærke, at jeg skulle måske have... Da jeg skiftede før, jeg læste kun på de der klubber, hvor sådan PSG, Mie, Barca, alt det der. Der står Ronaldinho midt på skærmen, lige under historie på anden linje. Det kigger jeg slet ikke på. Jesus Christ, mand. Ej, hvor er det vildt. Nå, men så skal der hygges. What? Det er det, du får ud af at vente. Tålmodighed. Den her pakke, den er lagt på accounten i 2 uger. Ventet på at blive åbnet. Og det var tiden værd. For jeg har Dinho på begge accounts. Så det er What? Også bare jeg pakket hans prime sidste år. Nu har jeg fået Dinho 2 gange i år. Moment. Hvem er den bedste spiller, du pakker FIFA 22? Det er Dinho. 2 gange. Sygt nok. Så kom der hel på meta-accounten. Sindssygt. Så det kunne lige så godt have været Del P-bumsen, jeg har fået tidligere. Og så får vi bare Ronaldinho. Jeg kan lige linke ham til Militao der også. Jo, altså, det er jo... Det er en god dag, det her. Det er straight up en god dag. Jeg har også Zaha. Det er nok mere super sub. En af Militao. Bang. Hvis jeg også lige har fået Vinicius, så har det simpelthen været for meget det gode. Hold da helt fast, mand. Nå, men det var... det var en succes, tillader jeg at kalde det. Og lidt over forventning. Hvordan har jeg simpelthen formået at pakke om 2 gange? Det giver simpelthen ikke nogen mening. Altså, det giver... What? Ja. GG's EA. Med det, så tusind tak, fordi jeg har set med på en rewards video. Jeg er sent ved glemme. Ronaldinho dukker op endnu en gang. Og så har jeg det helt fint med, at jeg fraudede den og ikke lige tænkte over, at han overhovedet var en mulighed. Det kan jeg godt leve med. Det er i hvert fald bedre end Garnaccia. Så ja, hvis I kunne lide videoen, smid et kæmpe stort like, subscribe. Hvis I ikke allerede har gjort det, så ses vi ellers bare igen næste gang. Hej hej.